Det, der foregår i dag, det er, at vi er i gang med at lave et totalrollespil på hele skolen, hvor vi laver en verden bestående af fire udviklingslande og fire i-lande, som bliver udsat for en hel masse forskellige ting. Masser af korruption, eller høj dødelighed og dårlig uddannelse. Og så udsætter vi så de her lande for en hel masse forskellige ting. Der er oversvømmelser, der er Ebola-udbrud, og der har været udbrudt krig mellem nogle af dem, og, som ligesom gør, at man får mærket på egen krop, hvordan det er at være en del af sådan et land. Are you the leader, Bilal? Yes, and you will accept these two people? Yes. Into your country? Yes, I will. Okay. Hvordan går det så i jeres land? Det går da meget godt. Vi får skaffet en masse penge sammen. Ja. Yeah. Nå, vi får bordurin. Det sker det, at vi sidder nede i pejsestuen og har et lille møde med nogle soldater fra forskellige lande. Og snakker om rettigheder. Menneskerettigheder. Lige præcis. Fortæller så meget, at vi havde en alliance med de her, men de forvåret os. Og det er det, vi ikke. Og det bliver aldrig godtaget. Situationen er, at der er en eller anden sygdom. Der er virus og en eller anden sygdom. Sygdommen, den er jo simpelthen startet nede ved skrådet. Så hvis man ikke har mask på, så dør man derinde. ...tale kan enes om, at I sådan umiddelbart det mest sygdom, jeg kigger på her. Jeg er jo FN's generalsekretær. Jeg kan forstå, at de er kommet for at tilstå en falsk anklage. Ja. Så beslutningen er truffet i overensstemmelse med jeres politikere? Nej, vores politikere var faktisk ikke indblandet. Det var mere to af os. Ja. Så det er sket på privat initiativ? Ja. Du dømmes til at betale 100 Starbucks til Verdensbanken, og du må gerne gå over og aflevere dem. Der er en massiv folkevandring. Ja, det der sker er, at vi har et helt land, der er flygtet over til vores land. Og lige nu der er vi ved grænsekontrollen ved at tjekke deres pas, så de kan komme ind i vores land. Hun er ikke død. Margo, hallo! Er det her, der er flygtet? Hvor er det? Så I har valgt at sige, dem der fik, de er inde på det her værelse? Ja, fordi I siger, vi holder styr på dem. Vi er et eller andet sted. Så er de i landet, men vi holder styr på dem. Vores plan er ikke, de skal sendes tilbage, men vi selvfølgelig heller ikke holder på dem. Gør du ikke ind med det samme? Lige folk her! Færdig derovre! Alt så handler det jo om at få dem til at tage stilling og for at få dem til at mærke. Hvordan er det for eksempel at mærke på egen krop, at man er flygtning? Kom! Løb! Kom! Tak her. Hey! Hvad i alverden, så går du bare til militærkampen? Hvad sker der her? Vi skal låse den, vi skal låse den her! Der findes ikke noget.